skal du have. Jeg står lige og puster lidt, fordi jeg har glemt at den her med op fra min arbejdsplads. Så må man jo nødt til at skynde sig lidt. Hver søndag bliver ganske ustadigt. Vi har også her i aftentimerne lidt regn. Ser ud til, at det isolerer sig over omkring Bornholm. Der kommer også lidt byer løbende ude fra Nordsøen her i løbet af aftentimerne. De falder sammen, de fleste af dem i løbet af nattetimerne, og efterhånden så går regnen også i sig selv over omkring Bornholm. Hvad der skal ske i løbet af søndagen? Først en masse byer herude, så et stort område her med regn, der er på vej ned over Danmark. Det kommer til at give en del millimeter. Først i formiddagstimerne, byer her over den vestlige del af landet, lettende tåge, men efterhånden også lidt sol og lidt tørvejr i formiddagstimerne over de østlige egne. Undskyld mig. Den løbetur var svær at komme sig over. Her i løbet af eftermiddagstimerne trækker byerne så altså øst på, og så kommer det her meget store nedbørområde løbende ind over, så det bliver med mange millimeter. I løbet af aftentimerne falder temperaturen her i Søhøjlandet ned til omkring 2 grader. Det kunne godt gå hen og give noget slud på de kanter, men altså langt de fleste steder, så er det noget regn, der kommer ind. Men der kommer meget af det altså. Europatemperaturerne er i øvrigt ganske moderate. Skal vi sige, kalde dem tøvende forårsagtige i hvert fald. Vi skal et godt stykke væk over imod Ukraine eller ned i den sydvestligste del af Spanien og Portugal, før vi finder noget, der bare sådan minder om rigtige forårsværstemperaturer. På 15-skemaet her, der har jeg selvfølgelig byerne i morgen. Vi har også den her store omgang med regn, der kommer ind over os i løbet af aften- og nattetimerne. Og som mandag her, der er faktisk mulighed for, at der også kunne være en enkelt sludby i det. De fleste af dem er nok som regnbyer. Så ser det ud til tirsdag, onsdag og torsdag, at luften mildnes lidt for de klippede, for i hvert fald i dagtimerne, der er stadig nattefrost på gang. Godt gået, Søren. Det var altså en ubarmhjertig opgave. Det der pyha, en løbetur, du havde ude på. Jeg er glad for, at du endte med at få vejret. Tak skal du have. Inden vi lige slutter helt af, så synes jeg lige, I skal se giraffen.